Hej og velkommen til afsnit nummer 11 i den serie omkring det danske landshold mod nye mål. Vi skal til at udtage truppen imod Letland, og det her er det, som den så ud sidste kamp spillet mod Irland. Vi vandt 5-1. Hvis vi lige ser målscore, altså Josef Poulsen har scoret 5 mål indtil videre i det her landsholdsår. Det er ret godt gået. Dolberg har scoret 2, har også en god gennemsnitsrating. Jeg vil gerne have Vas ud. Han trænger, han er ikke helt i form. Så jeg vil gerne have Joachim Mæhle ind i stedet for. Jeg tror, jeg vil ud med Christensen. Sætte Vestergaard ind i stedet for. Venstre bakken. Tag Bøjlesen. På den centrale midtbane. Delaney. Får lov til at holde pause. Sætter Mathias Jensen ind i stedet for. På højre bak eller højre kant, der har vi ikke så mange alternativer desværre. Så jeg tror måske, vi sætter Sisto over. Og så på venstre kant, der vil jeg gerne bringe Victor Fisch ind i stedet for. Angreb. Det er jo spørgsmålet, vi skal prøve at køre med en Dolberg. Og så give en lille pause til Josef Poulsen. Så vi får godt skifte en del rundt, men jeg tænker, det er det bedste at gøre. Prøv at bruge lidt nogle andre kræfter også. Og så stadig beholde nogle af de gode spillere inden. Sådan som Eriksen, ham vil meget undvære. Og vi er store favorit i den her kamp, så det skulle være en overkommelig opgave på hjemmebane at slå Letland. Men altså igen, man ved aldrig. Nu håber jeg, at jeg har taget en rigtig beslutning i hvert fald. Men i hvert fald smagen på mål. Bøjlesen, Simon Kjær, Vestergaard, Mæhle, Højbjerg, Mathias Jensen, Fischer, Eriksen, Sisto og Dolberg. Det er ikke et dårligt landshold, lad os sige det sådan. Så det forventer en sejr, det er der ingen tvivl om. Sådan der. Så er vi i gang. Bøjlesen har bolden. Ligger han godt ind over allerede. Sisto. Ui. Mål efter 14 sekunder. Sådan. Fantastisk. Det var lige den start, vi gerne vil have. Altså hurtigt opspil. Højbjerg ud til Bøjlesen. Så ligger han. Han kan se Sisto helt over ved siden af. Der. Snyder hele forsvarskæden. Fantastisk, mand. Så er vi ligesom i gang. Mæhle med indkast. Skyder den, eller kaster den lige over i en favn på en lettisk spiller. Bøjlesen kan selv. Ui. Hjørnespark taget af Eriksen. Ligger den godt ind over. Der er ikke rigtig lige nogen. Bøjlesen holder den ud til Eriksen igen. Dolberg. Bøjlesen. Eriksen bliver ved. Der er godt nok trængt den lige nu. Sisto. Skal du mere, hvad jeg siger, du? Han opsnår mig igen og får frispark. Eriksen med et indlæg. Øj, Dolberg blev skubbet den. Der er straffe. Simon Kjær tager straffesparken. Kom så, Simon Kjær. Og skyder, og der er mål. Sådan der. Så er vi i gang. 2-0 efter 8 minutter. Eriksen med frispakke. Skal ned over. Ui, det var tæt på mål igen. Vi presser dem godt nok voldsomt meget. Det er godt at se, at vi kan presse dem. Eriksen med hjørnespark. Ligger den ind over. Målmanden kan ikke få fat i den. Højbjerg. Simon Kjær. Bøjlesen. Fischer. Bøjlesen får den igen. Han kan ikke få den ind over. Tæt på. Vi dominerer i hvert fald den her kamp. Det er helt sikkert. Så er der... Ja. Simon Kjær. Anden mål. 3-0 efter 33 minutter. Vi scorede hver 10. minut. Det er jo fantastisk.
God statistik. Jeg er ikke som et godt hjørnespark helt ind i hovedet på Simon Kjær. Der kommer helt op. Det er jo fantastisk. Mail med indkast. Mail op snart igen. Mathias Jensen, skyd. Den nye Mathias Jensen. Sikkert mål, mand. Hans første mål for Danmark. Jeg vil lige prøve at se den i en anden vinkel. Hvor har vi ham inde? Sidst var der. Fischer der. Dolberg. Hvor kommer han indenfor? Han er hernede. Han løber herover. Får bolden der. Og der. Der skyder han. Der skyder han. Helt op i krogen. Hold nu op, mand. Det er et godt mål. Det går jo godt. 4-0. Det er halvleg. Og vi ligger midt i vores pulje nu. Vi skulle flere mål end Spanien. Ej, det lover godt det her. Det lover rigtig godt. Nu vi får vendt bøtten. Jeg tror også, at DBU de vil være tilfreds med mig nu. Det er en dårlig start i karrieren. Den her Nations League her, det var... lidt spild af tid, synes jeg. Og man skal vurderes på noget så ligegyldigt. Så skal vi til udskiftninger. Hvem skal vi have ind? Duelund. Prøv at spille. Ej, Duelund får lidt spilletid. Sparer vi action lidt. Og så tænker jeg, vi skal have... Skal Ben have en chance igen? Nej, det gider vi simpelthen ikke. Ja, det ved jeg ikke, om jeg skal skifte ind. Pierre Emil, han får en pause, tror jeg. Så tror jeg, jeg sætter Lasse Schön ind på den midtbanen der. Det tror jeg, det er bedst. Vi har vundet kampen nu, så det er jo i og for sig ligegyldigt. Vi har 34 skud på mål. Eller 34 skud i den kamp. Det er jo helt vanvittigt. Joachim Mjelle. Han er ikke... Han mangler altså lige det sidste, synes jeg. Sidste. Dolberg. Vi mangler lige mål for dollar. Dollaren. Er du sindssygt, mand. Det er godt nok noget af forsvarskiks, det der. Ups, så vi kan lige fat i den. Og så er Dolberg ind der. Sådan. Ja, hvad? Jeg tror faktisk, vi sætter Bent ind. Sætter Duelund over på venstre kanten. Og sætter vi Benten op ved siden af Dolberg. Foran er lige lidt. Sidst du? Mette. Ind til Dolberg. Ui, Dolberg scorer igen. 2 mål for Dolberg. 6-0. Fantastisk godt. Skal vi se, om vi kan forbinde den til at score en enkelt mål. Letland kom med et knap så farligt skud. Sjøen med frisparket. Kom ind der. Dolberg samler op. Bentner. Ja. 6-0. Fantastisk. Det kan vi kun være tilfreds med. Fantastisk sejr. Kjær i topform. Danmark på ret kurs. Jamen det er jo... Koku, han kunne godt tænke sig at købe Fischer til Watford. Fischer, der stadig spiller i... Hvor spiller han? FCK stadigvæk. Det er en god klub for ham at komme til. Det ville det. Han er altså en af vores bedste spillere.
Så han kan godt noget mere end det. Han kan godt noget mere end FCK. Så ja, det var det for det her afsnit, tror jeg. Jeg havde lovet, at vi skulle se på nogle 21 landshold også. Det kan vi tage her. De spillede jo 21 hjemme. Tabt 1-0 Tyskland. Udgør med Sverige i deres gruppe. Jens Odgaard. Så vandt de 5-3 over Irland. Mikkel Damsgaard med 2. Magnus Kastrup. Kastrup. Jakob Sørensen, Jakob Brun Larsen med mål. Og så skal du ud i en olympisk kval bagefter. Og der tabte 3-0 til Holland. Så er det været lidt spændende kvalifikation til EM. Igen. Mod Norge og Italien. Vundet begge kampe. Vi har et godt talent i Mads Bistrup. Han blev altså ret vild. Skudde 2 mål mod Italien. Anders Dreyer, der spiller hos Brighton. Han er udlejet lige nu. Og så kom der et godt talent. U19 spillede også U19 EM, hvor de faktisk kom til en semifinale. Top 4 til Frankrig desværre. Gustav Isaksen scorede mod Frankrig. Dan Slot, det spiller i spillet har lavet. Det kommer jo også snart efterhånden nu. Victor Jensen, han spiller vist i Ajax, ja. Venstrekant. Mod Armenien, Dan Slot, Christian Thue, Kasper Tingstedt fra AC Midtjylland. Bistrup og Lukas Klitten. Så udmærket der U19 landsholdet også. Vi er på vej mod noget stort. Jeg tror, der kommer en rigtig god generation snart. Så det bliver fedt. Godt, jeg vil sige tak for nu. Tak fordi I så med. Næste afsnit, det bliver nogle kampe imod Spanien og Irland. Irland har vi lige slået. Vi skal Spanien på udebane. Det kan godt gå ind og blive en gruppefinale. Det ser sådan ud i hvert fald. Og jeg tænker, hvis vi tager på Spanien, så vinder vores 3 sidste, så er vi sikre på EM. Irland er overkommelig. Liechtenstein er meget overkommelig på hjemmebane. De skal smadres. Så vi har chancen for at komme til EM. Det er helt sikkert. Tak fordi I så med. Gør det godt. Hej hej.